Jeg filmer næsten alle lygtepælene på Næseskovsvej. Grunden til, at jeg ikke filmer alle, er, at jeg var nået et par 100 meter ned ad vejen, da jeg fik den idé, at jeg ville filme alle lygtepæle, jeg så på vejen. Jeg kunne selvfølgelig være gået tilbage, hvor vejen startede, men jeg valgte ikke at gøre det, fordi jeg havde en idé om, at det jeg skulle filme, skulle være autentisk, ikke iscenesæt. Og der hvor jeg startede med at filme den første lygtepæl, var der jeg fik ideen. Og måske var der også et element af dovenskab i min beslutning, fordi jeg gad ikke gå tilbage til der, hvor vejen startede. Fordi jeg ikke vidste, om det ville blive et godt projekt at filme alle lygtepælene. Faktisk ved jeg heller ikke, om jeg synes projektet er specielt interessant, for hvad er det, jeg vil sige med det? Det er jo bare en masse lygtepæle. Jeg ved det ikke. Jeg er i tvivl. Men hvis jeg tvivler, hvorfor viser jeg så projektet? Spilder jeg så ikke bare andres tid? Det kan man nok med god ret mene. På den anden side kan man også indvende, at tvivlen er en del af projektet. Det er projektets drivkraft. Det er spændingsmomentet. Kan jeg få tvivlen til at give mening? Jeg har trods alt valgt at filme lygtepælene og bruge tid på det. Så må der også være en dybere grund til dette, selvom den forekommer at være ubevidst. Men kan jeg finde frem til denne grund? Jeg tænker. Jeg synes ikke, mine tanker kommer længere ind til et billede af en kommode. En kommode med skuffer. Jeg trækker en skuffe ud af kommoden. Jeg ser ned i skuffen. Det er en tom skuffe.